Velkommen til. I denne her video, der sætter vi fokus på Helena-sneglen. Jeg ser rigtig mange på sociale medier, der skriver med spørgsmål omkring, hvordan de slipper af med skidsnegl. Og efter min mening, så er Helena-sneglen en af de absolut bedste måder at slippe af med skidsneglene på, og muligvis også den nemmeste. Hvis du vel og mærket har kuglefisk eller andre fisk, som spiser snegle, så er det dog ikke en mulighed at bruge Helena-snegl, men så har du nok heller ikke problemer. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. En Helena-snegl er selvfølgelig en snegl, og den går under mange forskellige navne, blandt andet Anentome Helena, Helena, Dræbersnegl, Rovsnegl, assassin Snail, Clear Helena og mange flere. Helena-sneglen er oprindeligt fra Sydøstasien, hvor den lever i blandt andet Thailand og Indonesien, i små vandløb, søer og nogle gange næsten udtørrede vandløb og søer også for den sags skyld. Så hvis de kravler ud af dit akvarie, eller lige kravler op og sidder, hvor der er tørt, så er det altså ikke nødvendigvis, fordi der er noget galt. Hvis derimod alle sammen gør det på én gang, så er der højst sandsynligt noget galt med dit vand. Af udseende er de stribet sort og brun beige farvet. Af størrelse der er de typisk omkring 1,5-2 cm, men de kan blive helt op til 2,5 cm. Et akvarie til Helena Snegl bør minimum være på 8 liter, men jo større selvfølgelig bedre. Du skal være opmærksom på, at de kan kravle ud, så det er en rigtig god idé at have låg på. Du kan godt holde Helena snegl ved stuetemperatur og også lidt varmere, det er at anbefale, men de kan faktisk klare dem fra 20 til 30 grader. De kan også godt klare sig med et par grader koldere eller varmere end det, men så vil de ikke yngle. PH-værdien bør ligge på omkring 7,2 til 8. Postevand er helt fint. De er ikke særlig sarte, hvad det angår. De er meget synlige og aktive i akvariet, også om dagen, det er altså ikke nogen, der er sky. De får 5 ud af 5 fisk, da de er fredelige over for alt andet end snegle. De kan ikke fange sunde og raske fisk, rejer osv., så, så dem tager de ikke, kun hvis de er døde. I forhold til antallet af snegle, du bør have sammen, så kan du faktisk nøjes med bare at have en, men hvis du vil have, at de skal yngle, skal du naturligvis have flere. Og hvis du vil bekæmpe nogle skidsnegle, så er det en god idé at have flere, fordi ellers vil det tage rigtig lang tid. Hvis du vil være sikker på at yngle, eller i hvert fald forholdsvis sikker, så bør du i hvert fald have 8, da du så har 99% chance for at have mindst en af hver køn. I forhold til planter får de 4 ud af 5 planter, da de som udgangspunkt ikke gør planter noget, men der er alligevel nogle få, som de ikke kan holde sig fra at spise. Det gælder for eksempel en starogryne, som du har set mig plante i krabbeakvariet. Hvis ikke du allerede har set den, så vil jeg anbefale dig at se den video, hvor vi indretter et vampyrkrabbeakvarie. I forhold til bundlaget, så kan de godt finde på at grave sig ned, som nævnt tidligere, men det er ikke sådan, at de flytter rundt på det eller noget som helst. De graver sig dog ikke ned i bundlaget, hvis det er for groft, da de så ikke kan. I forhold til mad, så spiser Helena sneglen ved at stikke sin snabel ind i byttet sneglehus og suge den ud. Den jæger ved at grave sig ned og vente på, at der kommer et bytte forbi, eller ved at bare indhente og fange det i akvaret. De spiser dog ikke snegle, som er tilpas meget større end dem selv, måske omkring 3-4 gange større. Dog heller ikke zebrasnegle, da de har en klap, de kan lukke af med. Når det er sagt, så har jeg set dem tage et par zebrasnegle igennem de sidste to år. Trods at jeg har dem gående i næsten alle mine akvarier, og jeg har ca. 300 helenasnegle og små 100 zebrasnegle. Så zebrasneglene de to må have været svækket på en eller anden måde. Du kan fodre dem almindeligt, de spiser mere eller mindre alt, du kan tilbyde dine akvariedyr, primært animalstof, da det er kødspisere. De spiser faktisk hellere det animalske mad, du giver dem, frem for de andre snegle. Så hvis du ønsker at bekæmpe skidtsnegle i akvariet, så er det en god idé at begrænse fodringen i hvert fald den del, som ender nede, hvor Helena sneglene kan få fat i den. Helena snegle yngler ved at have, når hunden parser, hvorefter hunden lægger æggene på en overflade, ofte en sten, trærod eller noget udstyr i akvariet. De lægger få æg ad gangen så de yngler ikke i et tempo ligesom for eksempel skidsneglene. Det er også muligt at fjerne helena fra akvariet igen, hvis man ikke ønsker at have dem, simpelthen bare ved at tage dem op, når man ser dem med hånden eller en pincet. Det har jeg for eksempel selv gjort i mit 360 liters akvarie, da der ikke er flere skidsnegle, og jeg godt kunne tænke mig på længere sigt at få nogle forskellige andre snegle, som også er mindre. Helena-sneglen hører faktisk til en af de få sneglearter, som har køn, hvor mange andre snegle er hermofroditter, for at opsummere, så er Helena snegle nem, flot og aktiv at have i sit akvarie. Den rydder op, spiser madrester, skidsnegle og sågar døde fisk. Og det er helt klart min foretrukne måde at bekæmpe skidsnegle i akvariet på. I næste video får I en hurtig opdatering på alle akvarierne, hvad der er sket siden sidst i såben. Og så bliver I præsenteret for en række nye akvarier, som vi skal sætte op i de mange kommende videoer. Hvis du har fundet den video nyttig, så håber jeg, at du vil like den. Tak fordi du så med, og på gensyn.